Trimit Møbel fra Conator er en komplet standardløsning, skræddersyet til møbel- og køkkenbranchen. Løsningen giver fuldt overblik over processerne i din kerneforretning med et komplet integreret IT-system, der optimerer flowet i din værdikæde. Fra design til kundeservice. Trimit Møbel styrer med sin produktkonfigurator, komplekse variantstrukturer og sikrer lettere håndtering af styklister med ruter til produktionen, ligesom systemet som standard også håndterer komplekse pris- og rabatstrukturer. Trimit Møbel giver mulighed for automatisk at oprette relaterede produktionsordre fra en salgsordre, hvilket giver sammenhæng til indkøbsordren. Løsningen tilbyder fleksibel logistik og lagerstyring med fuld indsigt i alt fra forsendelser til lagerbeholdninger. Det giver konkrete besparelser på lagerbinding og bedre kundeservice. Trimit-løsningen rummer også 4 integrerede webportaler, B2B og B2C webshop, leverandørportal samt sælger-agentportal. Derved kan samarbejdspartnere tilgå relevante informationer, kommunikere og oprette ordre gennem den enkle og intuitive brugergrænseflade. Trimit Møbel er bygget på mange års erfaring med kunder i møbel- og køkkenbranchen. Læs mere om Trimit Møbel og Conator på www.conator.com.